jeg kom fra skole, så løb jeg ned på båden, og så sejlede vi. Jeg var nede og hjælpe ham hver eneste dag, faktisk fra jeg var 7-8 år, tror jeg. Og der fik jeg lov til, jeg blev sat ind i styrehuset, og det var mig, der skulle styre båden, og sådan noget. Han stod bare ude på dækket og kiggede. Han sagde kun noget, når det var allermest nødvendigt. Ellers var det mig, der fik lov til at styre det hele næsten. Jeg har heller aldrig blevet presset til det, vel? Altså, det har været i fri vilje altid. Flere gange min far sagde, synes du ikke, du skal blive i land, og det er dårligt vejr, sådan. Jeg skulle bare med. Lige meget hvor søsyg jeg så end var hver dag. Skulle jeg bare med ud og sejle, altså. Hvis man skal starte op nu her, så skal det altså være andet end bare at have et arbejde, så skal man virkelig have interessen for det. Jeg hedder Jørgen og bor på Christiansø. Så jeg hedder Birte Kofod Hansen og er gift med Søren Hansen, og jeg kommer fra Nexø. Jamen altså, Søren spiller jo harmonika, og han spillede op på kroen, og det synes jeg bare var så dejligt. Vi har så været sammen lige siden, bortset fra at han var ude at sejle sådan et års tid, inden han så valgte at komme hjem fast. Om vinteren, der lader man op. Der har vi tid til hinanden, øboerne imellem. Selvom man er kommet lidt på kant med en eller anden øbo, så er man jo sikker på, at man møder vedkommende næste dag, altså. Og man må ligesom have løst de der problemer. Det synes jeg er en fordel, fremfor at man kan vælge en anden gade, eller kravle udenom problemet, ikke? At man ligesom får ordnet tingene efterhånden, som de opstår. Jeg hedder Johnny Alexandersen. Jeg er født 1948, og jeg er opvokset i Nexø og flyttet herover, eller begyndte at fiske herover i 74. Jeg har haft båd selv siden 83. Indtil nu, ikke? Jeg kunne ikke tro, at jeg kunne finde på at lave nogle andre ting lige nu her. Jeg har sat båden til salg, ikke? Fordi jeg ikke kan magte det med, ikke? I sommer fik jeg en blodprop i hjernen, ikke? Som har givet mig nogle skader og nogle lammelser. Og jeg bliver meget hurtigt træt og sådan, ikke? Så vi har vurderet, at det der med at fiske alene og sådan noget, det duer i hvert fald ikke mere, vel? En mand ombord er alt for dyrt i forsikringer og ting. Så der har jeg droppet. Så har jeg så valgt at sætte den til salg. Så hvad alternativet er, det er jo ikke meget her på øen, vel? Elskende mødes, mens jeg holder vagt. Selv går jeg ene med længslernes magt. Hvad kan det gavne, at natten er smuk, når ingen giver agt på mit lønlige suk? Rosen blev vred, den af skam vil forgå. Kysse, mens stjernerne tittede derpå. Så sagde månen, tilgiv mig min ven. Her, lille blomst, har du kysset igen.
hedder Gert Hansen, og jeg er født i 1935, og jeg er her fra Christiansø. Jeg er jo opvokset her. Skal du leve her, så skal du have en stor tolerance. Man kender hinanden meget godt.